Og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. I dag er det et seerønske, at jeg taler om den indre vrede. Og jeg tror, det er et helt vildt emne, vildt vigtigt emne, og jeg er rigtig glad for at få lov at bruge 5 minutter på det. Vi kender det jo alle sammen, når vi har det der låg på syltetøjsglasset, som bare ikke kan komme af. Og når det så endelig kommer af, så taber vi glasset, og der ligger det der syltetøj, vi havde glædet os til at spise på gulvet og ned af de hvide bukser. Så får vi den der mange får i hvert fald, følelse indeni, hvor man tænker, det er også bare så irriterende. Og nogen, de vælger at bare bide tænderne sammen, begynder at tørre op, og andre, de kyler syltetøjsglasset igennem lokalet, for det, så er det hele også været lige meget. Men følelsen, den der, jeg var glad lige før, og wow, nu er jeg vred, nu er jeg irriteret, nu er jeg rigtig sur, og min adrenalin raser ind i kroppen, og jeg kan næsten ikke kontrollere mig selv, eller jeg skal bruge kræfter på at spærre det inden det her, så mine børn ikke ser, at jeg er sådan hissig krabat. Jeg tror, at det er vigtigt, at vi husker, at det kan ske for os alle sammen. Og jeg tror også, det er vigtigt, at vi forstår, at for nogle mennesker sker det her hele tiden, hver dag. Fordi deres grænser bliver udfordret, provokeret, fordi de oplever en hel masse følelser, som de måske ikke helt kan håndtere, ikke helt kan finde ud af, hvad er det egentlig, jeg føler. Enten fordi ADHD-hjernen har så travlt, at den ikke giver sig tid til at mærke, eller fordi autismehjernen simpelthen ikke opererer i alle de der empatiske og alle de der følelsesmæssige aspekter. Så derfor så er der ikke lige ord. Man kan bare mærke ubehaget, men ordene kommer ikke lige. Jeg tror, det er vigtigt, at vi ved, at det her er en fast del af rigtig mange menneskers liv med ADHD og autisme. Og den pige, som bad mig skrive eller snakke om det her, hun har ADD eller ADHD, og for hende, der ligger det nede i maven. Og den kommer af, at læreren bruger det forkerte kridt. Eller den kan komme af, nu snakker jeg ikke kun om hende, men også de elever, jeg har kendt, som har den her vrede, og mine egne børn for den her skyld, så kan det komme af, at mor og far stillede spørgsmålet forkert. Har du ikke lyst til at skrælle kartofler? Nej. Nå okay, men det skal du. Buff, så kommer vreden, fordi altså først så spørger du, om jeg vil, og så siger jeg nej, og så skal jeg. Så har du spildt min tid, så kunne du lige så godt have sagt, du skal skrælle kartofler. Eller som lærer, du kommer ind i klassen, og du har taget den forkerte bog med, og det er dansk bogen. Men på skemaet stod der, at den skulle hedde det, og nu kommer du med den, der hedder det andet. Og du tænker, det er jo lige meget, det er jo dansk. Men for nogle børn, der sidder med den her følelse af, nej, det er forkert, det er ikke det. Hun kan ikke holde ud, hun kan ikke holde aftaler, hun forvirrer mig. Hun gør mig vred. Vi har ligesom i ADHD to kategorier. Den kategori, der vælter det ud af, og dem kalder vi typisk ADHD, fordi de har det hyperaktive gen, der gør det helt umuligt at spærre det ned i maven for mange. Og den vil typisk eksplodere. Man vil forlade klassen, man vil råbe mor og far, man vil smække med en dør, man vil svine nogen til, man vil skrive en hade-sms eller en grim post-it på Facebook, fordi vreden og impulsiviteten kræver handling nu. Der er ikke nogen omtanke. Man når ikke at tænke, kan videre nogen bliver ked af det her. Den siger bare, bum. Den er så ikke specielt indre, den vrede, selvom den starter i det indre. Bliver den meget hurtigt i det ydre, og den eskalerer vildt hurtigt. Fordi når man, for eksempel i en situation, hvis jeg er lærer, siger til en elev, det er faktisk ikke i orden, at du rev gardinet ned. Hvis den her elev så har det her hyperaktivt, begynder han måske, eller hun måske at råbe tilbage, ja, og du har måske aldrig gjort noget forkert. Og det er bare ikke hensigtsmæssigt, fordi sådan en lærer har det med at blive lidt mere sur, når man selv får skæld ud, når man er i gang med at fortælle en anden, at der er noget, der ikke er i orden. Så børn, som har den eksplosive vrede, får meget mere skæld ud, end de andre børn. Og så er der de børn, som bare vender det ned i maven. De kan da godt mærke, at de har mavepine og hovedpine, men bare ingen ser det, bare ingen ved, at jeg har vred på dem. Man må ikke være vred på veninderne, man må ikke være vred på læreren. Man gemmer det indeni af to flere årsager. Den ene er, at man kan slet ikke bære dialogen og konflikten. Men man har så svært ved at holde sammen på sig selv i forvejen. Og kommer det til en konflikt eller en dialog, så krakelerer det hele. Og hvis ikke man har sin stærke facade, så smuldrer alting. Så kan man slet ikke overskue noget som helst. Så de spærrer den inde, og igen, det er der to kategorier. Den ene vil begynde at sige, jeg er også dum, det er bare mig. Det er også bare mig, der ikke kan forstå de andre. Det er mig, der er den dumme, og
og så videre. Og den anden kategori, de sidder der og siger, alle andre er dumme. Der er ingen, der elsker mig. De har hinanden altid, og de hader mig sikkert. Men begge dele er det, der går lige ind i maven eller i hovedet, og giver et lavset liv. Men læreren kan godt kigge på den elev og sige, hun er så sød. Og nu ser jeg hun, for der er rigtig tit det piger, der gemmer det inde i maven. Hun er sådan en god elev. Hun har ikke brug for hjælp. Hun hjælper altid de andre. Hun har altid hånden op, og hun følger altid med i timen. Ja, nogle gange så går hun lidt meget på WC, men det kan jeg godt leve med, for hun er sådan en god elev. Og de piger, de skal bare ses. De skal bare høres, og der er ikke nogen andet end forældre og lærer. Måske en rigtig god ven eller veninde. Men altså er der ikke nogen, der ser dem. Fordi det er imod alt, hvad de har inde i, at nogen skal få øje på den indre vrede, de har, som er forbudt i deres egne øjne. Jeg håber, at det her kan give et lille kick til jer, som har de her meget søde og artige piger, på at give dem mulighed for at komme af med vreden. Og til dig, som er den her søde og artige pige / dreng, prøv at lære dig selv at komme ud med noget af det. Det kan være at skrive det på et stykke papir til dig selv bare. Jeg blev rigtig sur, fordi læreren brugte gule kridt. Bare luk det ud på en eller anden måde, så det ikke er inde i maven. Så det blev mere end 5 minutter. Beklager, men jeg håber, I kan bruge det.